ses. Nej, vi må ikke blive set. Men så ved jeg så ikke. Det gør vi jo alligevel, hvis vi går ind. Nej, er der ikke lukket? Er der døren ikke lukket? Desuden er du ikke nem at skjule med den der gule trøje på der, Claus. Efter. Så er det nok også, fordi vi ikke skal med, ikke? Vi står op. Det kan også være, hvis det ikke kommer med. Det starter nu. Nej, de er her tidligt. Lykke sagde til mig. Ja, Lykke sagde, men det er så holder sig ikke. Jeg sagde til hende til sidst, vi var nødt til at sige til hende, hvad Lykke jeg bestiller sig, når jeg kommer til det. Hvad er klokken nu? 10-1. Klokken sletter det. Så det er bare lige 5 minutter, så... Ja. Du skal da ikke gå rundt med den der gule jakke, den kan alle folk se. Du var nok ikke baglæns, vel? De andre er heller ikke kommet. Jeg synes bare, at så Pernille gik forbi. Ja, nu skal jeg også lade. Jeg ved ikke, hvor mange der skal være. Hvor mange der skal være. 20. Ja. Så er det ingen, der er ikke kommet. Hvor kan du stå og se det? Vi kan da holde inde i gården. Vi holder da lige inde i gården. Så skal da igennem der, mand. Der er ikke et øje. Min er 5 nu. Hvad er jeres? Nej, den er helt.